Ja, det passer jo fint med lige at komme tilbage her, hvor de triller ud dernede. Hvad er det for noget, vi skal i gang med? Ja, vi skal i gang med miniklassen, og den bliver jo uhyre interessant. Vi så en Erik Brandsborg på miniklasse, den er 45. Det var jo William Johannes Rønfeldt, der formåede at få sejren i den der præfinale, men jeg tror ikke, han skal hvile sig helt sikkert. Men altså, han har måske også et kort i ærmet her til finalen. Og det er jo Biralkart igen her, der starter forrest med nummer 63, William Rønfeldt. Så har vi Erik Brandsborg, som kører i en Håsekart, hedder det. Altså, den er lavet i Italien, men det er en dansker, der laver den. Og han har været verdensmester i go-kart også, og produceret go-karter i menneskealder. Så det er jo dejligt at se, at vi har danske relationer. Men det har vi også nede i tredje startstræk. Der har vi Frederik Drejer, der kører med nummer 95. Han kører i en Dino go-kart. Og det er jo en dansk produceret go-kart. Så det er jo rigtig, rigtig fedt også at se. Ja, det er jo sådan et begreb, man støder på med jævne mellemrum. En Dino. Altså, det er jo for mig, jeg kan jo huske, jeg synes, det er sådan et historisk go-kart-begreb, en Dino. Ja. Men om det er et overkill i forhold til, hvad det kan yde, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Jeg kan huske det der Dino-begreb altid. Ja, men altså, Dino har jo været med i rigtig, rigtig mange år, og også meget respekteret rundt om i verden, og havde jo især nogle år med, jeg nævnte Gert Munkholm, som har været verdensmester i go-kart, og kørte jo også for Dino, og kørte overalt i verden, Australien, Japan, alle steder, og var med til at præge løbet. Hongkong, hvor han var inde på podiet. Så han har jo været med til at gøre Dino til et begreb over hele verden, og de har altså solgt karter over hele verden. Det gør de stadigvæk. Altså især også til indendørs go-kartbaner. Det er jo meget Dino, der kører der. Et super fedt produkt, altså. Så har vi faktisk også englænderne med her, fordi vi har en Gillard-kart med, der med nummer 41, som starter på en 5. plads. Og her er starten så holder vi os lige fat i go-kartløbet, og ikke så meget i go-karterne. Skal det lykkes for Brandsborg denne gang? Det er svært på. Så har vi kontakt her, og der ryger et par stykker. Ja, han var lige op og ride på den, men der skete heldigvis. De kom altså heldigvis alle sammen videre. Alle sammen kom heldigvis videre. Det er noget solidt materiale. Der er ikke noget, der går i stykker. Får jeg lige sagt, og så ser vi så her, der er altså en problem. Det er så øvrigt med den der Dino-kart, desværre. Som, det var ikke lige den, vi nævnte først, den starter lidt længere nede, den her nummer 9. Victor Abil. Ja, Abil han startede med det store overblik nede på en 10. startplads. 10. startrække. Men Biralov foran. Igen ser vi god stil her fra Rønfeldt. Og bag ved ham ligger Erik Brandsborg. Ja, her i kart 63, der har vi jo Rønfeldt. Ja, Rønfeldt er en af de lokale drenge her fra Midtjysk Karting Klub. Så han er altså en, der kender alle hullerne på den her bane her, og det ser vi, han altså benytter sig af. Overlader ikke til tilfældigheden lige nu. Kører hurtigste omgangstid. Og så har vi Erik Brandsborg på andenpladsen. Og igen en ny hurtigste omgangstid her af William Rønfeldt. Det er noget af tempo, han har lagt ud med. Ja, det er det. 47,2. Lige knap 3/10 hurtigere end Brandsborg på andenpladsen. Men i betragtning af at køre hurtigste tider, så har han vel ikke sådan fået slået det helt afgørende hul ned til Brandsborg nu? Nej, men det er jo igen den her ensartethed i det her materiale. De kører med den samme motor alle sammen, i samme dæk alle sammen. Der er altså ikke sådan noget, man bare lige kan sige, den kan på den bane, og den kan på den bane. Det er nøjagtigt de samme betingelser, de arbejder med. Men der er ingen tvivl om, at Rønfeldt har arbejdsro derude lige i øjeblikket i hvert fald. Emil Kjær kiksede starten lidt, røg nu ned på den 7. plads, han er nu kommet tilbage på 6. pladsen. Han startede 4. Igen ny hurtigste omgangstid til Rønfeldt. Og det kan vi så også visuelt se, at han trækker væk. Altså, han har jo nærmest vinket farvel. Ja, nu begynder han at slå hullet. 1,5 sekund. Han er til frokost lidt før de andre. Ja, det vil han. Og det er jo så et spørgsmål, hvor meget mere han har at give af dernede. Det er jo slet ikke sikkert, han har trykket til endnu. Det ser i hvert fald meget komfortabelt ud. Ja, det må man sige. Og så læg mærke til den samvittighed, ikke? Der er ikke noget med at vinde hovedet overhovedet. Det peger bare frem af hele tiden. Ja.
der laver han den, der er lidt bladret. Det er, når man... der laver en lille detalje, jeg lige skal nævne. Ja. Fordi at de er jo vandkølet, de her motorer. Og køleren sidder på siden af motoren. Og når de har kørt af antal omgang, så får motoren den drifttemperatur, som den skal have. Så er der sådan en lille skjold på køleren, som han lige tog hånden ned og vippede op, så den bliver kølet lidt mere. Han har på sin ret, der har han noget data. Han får udleveret blandt andet motortemperatur, omgangstider og splittider. Og det er lige præcis den, han reagerede på der. Køl lidt overblik, lige ned, åben. Vi skal lige have lidt mere luft ind til motoren. Og det kan man altså se på siden af motoren, hvis man kigger godt efter her. Nu får vi et nærbillede der. Der kan man se, der er sådan en lille flap, som nu står oppe. Så udover at han ligger og skal føre det gode løb, holde øje med konkurrenterne og tiderne, så skal han altså også lige holde øje med, at motoren ikke bliver for varm. Ja, det er noget af et instrumentbræt. De er jo bare heldige, at far ikke har en walkie-talkie, så han også kan høre på farmen inde i bilen. Ja, det har du ret i. Det har du ret i. Ja, han er en klasse for sig selv lige nu. Det må man sige. Han har fuldstændig trukket sig fra enhver tvivl om, hvem der skal vinde det her DIF-DM. Ja, det er svært at snakke... Altså, det kan hurtigt ændre sig, men han virker så sikker i sin kart derude nu, at der skal virkelig ske mærkelige ting. Og han behøver jo ikke engang at presse materialet til noget, der minder det. Det er det, han er nu. Altså, nu kan han sige, jeg har styr på det. Jeg kan selv styre omgangen her. Jeg kan bare slappe en lille smule, og så kan jeg sætte tempoet op igen, hvis det bliver et problem. Selvom go-kartbaner ikke er så store, så kan man godt køre her og lade være at kigge sig tilbage over hovedet. Men lige der, hvor han er nu, prøv at se, nu skal du se, at nu drejer han hovedet til højre, fordi så kan han se over på den anden side. Så ved han, hvor langt hans forspring er. Så ser de ikke, at han vender hovedet og kigger efter ham. Han drejer bare øjnene. Og det er også der, hvor han er lige der, ikke? Der kan han se konkurrenterne. Det er også okay. Jeg er langt foran, fordi jeg kan se dem på den anden. Først gå ind i svingen, når jeg er på vej ud af svingen. Har de radiokontakt med nogen? Nej, det har de ikke. Må de have radiokontakt nogen? Man kan heller ikke høre noget. Nej. Altså jeg ved ikke, om man... Men altså, det kan godt være, at man har fået indført det. Men det ville være godt, hvis der er nogen, der fandt på det, så... Nej, det er skidt. Det er skidt. Der er mange historier om det, men en af de her kører herfra faktisk, som har været en af de store stjerner her på banen, Kasper Andersen, som var på vej mod en formelkarriere. Han var ude at køre noget Formel Master og ligger faktisk rigtig godt. Radioen havde været stille, fordi der var nogle problemer med den, og så lige ud til virken, og så siger de noget til ham, og så var den alt for høj, og der blev han simpelthen så forskrækket, så han faktisk kørte med. Ja, det er okay. Og det er altså skidt, når du er oppe på et professionelt niveau. Ja, det er lige skidt. Man har brug for ro her. Det er sådan en Kimi Räikkönen-ting, ikke? Leave me alone, I know what I'm doing. Og Rønfeldt, han har også rimelig ro derude nu. Ja, men han sætter altså bare ny hurtigste omgangstid per omgang. Nu er han den eneste, der er under 46 rentider. Vi har hans på tredjepladsen, Bjørn T. Andersen, nummer 91. Han er lidt hurtigere nu end Erik Bramsgaard. Og igen kan man se bedste tid, altså omgangstid, altså for Rønfeldt. Det er 91, som vi har det. Han har faktisk lige slået en god omgang. Nu så han kom lidt skidt ud af svingen her. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. 41, Niklas Pan Pedersen ligger lidt pres på ham. Jeg tror ikke, den omgangstid, han får ind nu, er særlig god for 91'eren. Bare lidt presset. Ja, der er under 3 minutter endnu. Og det andet psykisk pres, der er her på de her kører her, det er jo også materialet nu. Altså, Rønfeldt gør det, han skal. Han kører bare. Men han skal også sidde og tænke, der kan jo godt gå et eller andet stykke på den go-kart. Der kan jo ske et eller andet. Så uanset hvor sikker jeg er, hvor meget jeg fører, så kan go-karten pludselig gå i stykker. Det skal de ikke tænke på, men nogle gange så kommer de tanker, især når man ligger sådan alene der. Man synes, go-karten siger en mærkelig lyd lige pludselig, fordi man får tid til at tænke på sådan nogle ting. Og det er jo det, jeg nævnte før, det er, at det er en fokus nu. Fokus, bare koncentrere dig om at holde rytmen, og lad være at tænke på noget som helst. Ja, han ser også ud til at køre sit eget helt stringente løb derude. Han er dygtig. Altså, hvis du skal snakke om, at man kan se talent, så kan vi se talent der. Samtidigt, koncentreret, kører nogenlunde ensartet hele vejen rundt på omgang efter omgang. Og det er også der, hvor han kan slå hurtige tider konstant. Og nu har hans dæk toppet, og nu begynder han at køre
en anelse langsommere end det hurtigste, han har kørt, men det betyder heldigvis ikke noget, for han er jo så langt foran, og det gør de andre også. De har jo sådan en graf, hvor de kører hurtigt, og lige pludselig så topper de, og så kører de langsommere og langsommere. Så vi lige, der holdt altså en kart nede i graven. Ja, så der er gul flag. Det er så gul blinklys, det hedder gul flag i terminologien, men det har ikke nogen konsekvenser for farten, man kører rundt på. De skal bare køre, men de må bare ikke overhælde der, hvor der er gul flag. Ja, nede i feltet, Sebastian Olsen kører faktisk en rigtig, rigtig god tid og forbedrer klart de tider, han har kørt. Holder der. Han ligger 16. Ja, han ligger 16. Så der sker forskydninger hele tiden. Vi har også Charlie Lagner og Mads Kraft, der har lavet 2 overhældinger, gået forbi Spangstof og Holmgaard. Og det er omkring 11. til 12. pladsen. Og der kan man så stå og kigge lidt på DM-finalen, som man engang var med i. Det er også ærgerligt. Men det er den dyreste plads, men den bedste. Det er den dyreste plads. Det er det. 45 sekunder plus en omgang. Ja. Og så kan vi formentlig sige tillykke til Den sidste Rønfeldt. omgangstid, Rønfeldt kører, den er kun 10 del langsommere end det hurtigste, han har kørt. Ja, det er alligevel vildt. Ja, vi har en god tid også, fordi Emil Kjær begynder at røre på sig og banker på, men det er svært, fordi det er Bjørn T. Andersen på 3. pladsen, som også sætter gode tider, men vi ser lige, at Emil Kjær også vil prøve at spille ind i det løb her. Men det er altså Ene Majestat. Ja. Det er så den mest suveræne sejr, vi har set indtil videre. Og så er det selvfølgelig på det rigtige tidspunkt af en DM-finale. Så er der lige en hård duel nede bagved, mens Rønfeldt jo kommer til at vinde denne her med en 6 sekunder eller sådan noget. Ja, på den sidste omgang her, og så kan han tage det terne flag. Ja, bakker af på den sidste omgang her. Rønfeldt. Ja, der er jo heller ikke grund til andet. Nej, han kan jo stoppe og så skubbe den hjem snart. Brandsborg er jo røget ned på en 4. plads. Startet 2'er. Han er altså virkelig tabt her på de sidste minutter her. Så Emil Kjær er pludselig på podiet. Ja, det er ikke meget, vi har set Emil Kjær i den her finale, faktisk. Ja, han startede 4, men tabte en placering, tror jeg, og så er han kommet tilbage igen og ligger 3'er. Ja, han var nede på en 5. plads på et tidspunkt, Emil Kjær. Men vi har jo ikke set ret meget til ham. Jeg havde ellers en fidus til ham inden, men... På 7'er startede Ludvig Hansen løbet op, nummer 96. Han slutter altså 5'er, så han har faktisk også fået det terne flag her. Så dermed, Danmarksmester William Johannes Rønfeldt. Ja, uden at hilse. Uden noget som helst ind. Han ved, at han skal gøre karten ren nu. Der er et par timers arbejde, inden han har fyraften. Nej, vinderen plejer som regel altid at få lov at slippe med at rengøring. Men det er lidt sjovere at gøre den rent nu, end så mange andre dage, kan man sige. Det er i dag, man smiler. Det er helt sikkert. Bjørn T. Andersen på andenpladsen, og Emil Kjær slutter 3'er, og Brandsborg, som jo altså startede 2'er, og følger lidt med, slutter altså på en 4. plads her. Han er ikke tilfreds, det er helt sikkert. Han havde selvfølgelig sat sig på minimum at holde andenpladsen, og så fik vi Ludvig Hansson ind på en 5. plads. Ja, det så lidt dramatisk ud, da han var oppe og ride på den kart der, men der skete jo da heldigvis ikke noget. Nej, heldigvis så er det jo en meget, meget sikker sportsgren, vi er vidne til her, som mange andre sportsgrene. Vi ser her, flot stil her. Og hvor er konkurrenterne? Ja, de var væk. Den knyttede mig op. Ja, det vil jeg nok også sige, når man bliver dansk mester med 5 sekunder i en 1000-del sport, eller 100-del sport, så vil jeg nok sige. Men der er også jubel, som vi kan se på 2., 3. og også nede på 5. pladsen. 4. pladsen jubler ikke lige voldsomt meget, men 5. pladsen var glad. Han er ikke tilfreds, men de andre, de har jo altså klart forbedret, og derfor er de jo selvfølgelig glade. Og også ned i, at om det var ærgelse eller jubel, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg tror, det er jubel, Claus. Jeg tror simpelthen, okay, det er sådan en kombi, men altså, jeg tror også, han alligevel sidder og smiler ham der. Nu ved jeg ikke lige præcis, hvem det er ham. Det er i hvert fald en, der har haft nogle større ambitioner end resultatet.